Lad os starte med at prøve at arbejde lidt med selve formen. Kæmpeproteans midte så vi, det var sådan ligesom en oval, som her. Og det er som til at finde ud af, og alle dens små spidser her, de slutter heroppe i midten. Så det går sådan ligesom ned fra op hele vejen rundt. Så hvis man lægger en cirkel i midten, så kan man trække den sådan her hele vejen rundt. Men det er faktisk heller ikke det svære. Det svære det er at få placeret de her meget store spidse blade. Og til det, der skal jeg bruge en hjælpelinje. En eller anden form for glorie har jeg lige tegnet over her. Og så kan jeg nemlig gå ned fra bunden og herop. Se der. 1, 2, 3, 4 og masser rundt. Og det er ikke et problem, før du når hertil, fordi så vender de pludselig. Så skal du nemlig ud på ydersiden. Herud. Og rundt. Så du får den rigtige vinkel på dine blade. Og så pænt skal det selvfølgelig ikke være. Men nu viser vi det lige sådan helt og aldeles i orden. Så du ved, hvad du har at gøre med. Stilken er ret kraftig på blomsten. Og så har den sådan nogle læderhårde, lidt kraftige blade faktisk. Som vi jo selvfølgelig også skal kende til. Ikke fordi jeg tror, vi kommer til at bruge dem ret meget. Men I skal da lige vide, hvordan de ser ud. Sådan her. Der har I simpelthen grundtegningen til Protea. Men næppe som det ønsker vi at se vores billede. Og det jeg har erfaring med, det er, at når man først har lavet sin grundtegning, så kan det være en god idé at øve sig lidt nogle gange. Bliv lidt mere løs på hånden. Prøv den fra nogle forskellige vinkler af. Og vi skal selvfølgelig heller ikke sidde og sætte vores hjælpeglorie og hjælpelinje ind her hver gang. Prøv at forestille jer, hvor den er henne. Og måske kun lige tegne den sådan ganske utydelig. Så her skiller derfra, at man laver tingene meget nøjagtigt. Og nu gør vi den lidt mere kunstnerisk. Hvis jeg nu bad jer om at lave 5. Der har vi en her. Og ikke nok med, at jeg vil bede jer om at lave 5. Jeg vil også bede jer om for hver anden og skifte hånd. Og nu er jeg jo altså venstrehåndet. Så I kan selv se, hvor bøvlet det bliver for mig det her. Nu skal jeg i hvert fald bruge min hjælpelinje igen. Hvis jeg skal lave en blomst med højre hånd. Det er jeg faktisk overhovedet ikke sikker på, at jeg kan finde ud af. Men det er ikke, det nytter ikke noget. Man har godt af at skifte hænder lidt og prøve at arbejde lidt mere levende med sin plante. Så en med venstre hånd, en med højre hånd. Den tredje, I skal lave. Nu er jeg jo så heldig, at jeg har blomsten her foran mig. Måske er I så heldig. I kan lige se skimt siden af den. Måske er I så heldig, at I kan finde den. Et billede af den. For den tredje blomst, jeg laver nu, der må jeg ikke på noget tidspunkt kigge på papiret. Jeg kigger kun på blomsten og lader mig inspirere af, hvordan den ser ud. Og hvis I sidder og korser jer, så er der altså ikke noget at gøre ved, for jeg kan ikke se, hvad det er, jeg tegner. Men jeg tænker da, at det er en meget flot blomst. Oh, der blev der noget abstrakt. Og den fjerde tegning, ja, der går jeg tilbage igen og øver mig lidt på at lave blomsten, men uden min hjælpelinje. Nu med lidt løsere hånd. Kan I se, hvor jeg vil hen med ideen? Jeg vil gerne, at I på alle mulige måder lærer blomsten at kende. Det var den første opgave.